kunstværker op, som du også har dine bekymringer omkring nu. Det er et af dine værker, hvor Bibelen indgår, og det hedder Versacrum, der betyder helligt forår, og som altså involverer Bibelen. Du siger, at du er i tvivl om det, men vi har jo samtidig set, at regeringen har lyttet til den bekymring. Du hører Jon Steffensen sige, at I kanariefuglen i minen her, for der er blevet taget et særligt hensyn til, at I godt kan gøre det. Man har taget hensyn til film, teater, dans. Alt, hvad kunst, kan man sige, er narrativt. Men billedkunst er konceptuelt, og billedkunst har i mindst 100 år. Vi er gået ud af ateliererne, vi står på gaden, vi har været en del, altså det er vores tradition. Det vil sige, når man arbejder med konceptuelle værker, så har man ikke en narrativ, episk form. Så har man noget, hvor man simpelthen stiller spørgsmålstegn om selve objektet. Og der bruger vi blandt andet alt det materiale, som der er i vores menneskelige historie, og som er dybe, smertefulde ting, som er i vores menneskelige historie. Og det er smertefuldt religioner for feminismen. Ergo er det jo ikke for at være tilbørlig for nogen. Tværtimod, det er jo for netop at skabe fokus på nogle af de ting, der undertrykker. Og ergo bruger vi dem jo i nogle af de objekter. Vi bruger dem jo ikke for at være utilbørlige. Vi bruger dem heller ikke fagligt, for det nødvendigvis er et skrift. Vi bruger dem, fordi det er et billede. Så man behandler konceptuel kunst